Sjálvt havestatojen ikke for en gåvart 2 måneder, så har okkara med vår Masse Jakobsen finnet hentor av noen haveston. Korstene veit Masse Jakobsen ikke hvordan han skal hagra i havestanar, så han og vindfeltsene kunne få seg en bedre bita. Tøyskil ringer handlerne med at stå i havn for jeg vite om de kunne hjelpe seg, så han og vindfeltsene kunne slippe røynene måltøy vid gåvån haveston. Goddag, det er Mads Jakobsen. Ja. Se, vi sidder her nu i aften og har sådan en lille fest. Okay. Og så tænkte vi skulle have noget godt at spise. Ja. Ja. Og jeg har nogle havhester. Vi? Jeg har nogle havhester. Har du? Ja, det er det der fugle der, ikke også? Ja. Ja. Og så tænkte vi, at det måske var en idé, at vi kom derned til jer og fik den stegt eller grillet. Vent lige lidt. Det er på jer gang. Som har en slags og det spørger om vi kunne grille en havhester. Hvis det kommer man vet det. Fortsatt for å lukta og frityren for å smake av havhester først det. Sier at for å lukta nok utla og hej. Ja, hallo? Er det orden, hvis du ringer tilbage om 10 minutter eller sådan noget? Ja, men se, altså, de er heller ikke blevet plukket. Så det ville være utroligt godt, hvis I kunne give en hånd med. Nej, undskyld, det kan vi ikke. Jamen, hvorfor ikke det? Altså, mener du... Hvad mener du? Altså, plukke fjerne af? Nej, det kan jeg ikke. Altså, de er nyfanget. Altså, vi har fanget dem i dag. Jamen, hvorfor kan jeg ikke selv gøre det, eller? Jamen altså, jeg har fået at vide, at det er sådan noget som I gør på alle pølsevogne og grillbarer. Det er ikke sandt. Jo, altså, at I plukker fjerne, ikke? Og griller den, steger den. Nej, det har vi aldrig prøvet for før. Har I ikke det? Nej. Det var Sørens. Okay. Altså, det er fordi, altså, jeg ringede til turistinformationen, og de sagde, at jeg skulle gøre det her. Altså, er det sandt? Ja, selvfølgelig da. Vent lige lidt. Det er Brianne til mig. Og siger, at vi skulle plukke fjerne. Og så er han svaret, at jeg kanskje mener det. Han siger, jeg spurgte mig om det der. Jeg selvfølgelig vil på ikke. Han er ikke langt at turist, at det er information, og det er det skulle ringe. Det er langt at kunne. Da vi starter, han siger, hvorfor ikke? Rækner. Hallo? Ja, hallo? Ja? Altså, hvem snakker jeg nu med? En anden pige. En anden pige? Ja. Altså, goddag, det er Mads Jakobsen. Ja. Altså, turistinformationen, de sagde, at jeg skulle henvende mig til jer. For at få havhestene plukket og grillet eller stegt. Jamen, det kan vi ikke. Nå, men det var ikke så godt. Nej. Det er det her, det er Jakobsen fra Udvart for jer.